Covid-19-krisen var jo et interessant emne, når vi taler om, hvordan kan sundhedsfaglig viden, hvordan kan det eksistere ved siden af politisk viden. Men det var en svær opgave, for da covid-19, eller det vi kaldte corona på det tidspunkt, da coronafeberen begyndte at rase, der vidste vi faktisk ikke, om vi stod over for noget, der var lige så slemt som Ebola og SARS, altså med en ekstrem høj dødelighed, eller om vi kom til at råbe, ulven kommer, som vi gjorde faktisk, da vi havde svineinfluenzaen, der viste sig ikke at være så svær. Så her har vi altså været nødt til at lave en alliance med befolkningen, således at de måtte forstå, at vi ved ikke alt. Vi gør det bedste, vi kan lige nu. Men det forskerne har gjort, det er, at de har jo været ekstremt hurtige og har hele tiden forsøgt at samle den viden, vi havde, og på bedst mulig måde kommunikere til folk. For eksempel, det ser ud som om, at det er især af dem, der er syge i forvejen, der bliver smittet. For eksempel, det ser ud som om, at vi her har en virus, der faktisk kan smitte, før man får symptomer. Og den viden blev så mere og mere sikker, og efterhånden som vi fik mere og mere viden, ja, så måtte man jo også ændre og justere på anbefalingerne. Og det er jo altså noget, man er nødt til at opdrage, kan man sige, den begavede befolkning til at forstå, at budskaber kan nødvendigvis ændre sig, fordi der kommer mere og mere viden. Når vi så står over for, en ting er viden, vi begynder at forstå, hvordan covid-19 den smitter, vi begynder at forstå, om vi kan gøre noget for at forebygge den alvorlige infektion, der kommer noget medicin på gaden, vi skal forholde os til, om det så, om evidensen for effekten er god nok, så kommer hele det politiske lag ind. Det var det politiske lag, for eksempel, der besluttede, at vi skulle lukke grænserne. Der kan man ikke sige, at der var videnskabelig evidens, men der var videnskabelig evidens for at sige, at vi skulle holde afstand, og vi skulle vaske hænder. Men vi har altså stået i et sammensurium af, at på den ene side, så har der været videnskabelig evidens for en masse omkring den her coronakrise, men det har gået ikke bare hånd i hånd, men måtte køre sideløbende med politiske dagsordner. Og jo længere vi kom hen i coronakrisen, jo tydeligere blev det, at nu var det de politiske dagsordner, der kørte, fordi nu var det jo et spørgsmål om, hvad kostede det her af arbejdspladser, og så kan man sige indirekte dermed også af, hvad kunne det så koste på den lange bane i helbred og sundhed.